Da. Jørgen. Det bliver... Kan vi vide, om der er konfetti i den der bord på? Nej. Det er faktisk godt, du sagde det, for så kunne jeg finde på at tabe den her telefon i bare chok. Så det lige pludselig siger puff. Jørgen, hvad har du lavet i år? Hvad har jeg lavet? Mm? Med det her? Ja. Hvad er det, du har sat ind i bålet? Fontæner, bordbomber og, ja, og stjernekaster. Og så ind i midten en lille croissant, må man gøre. Nå, der sker noget igen. Jeg havde forstået mig, at det skulle dag samtidig. Det vil sige. Det er simpelthen sådan en langsom nydning, det her, ikke? Ja. Mm. Det er over på den anden side, er ikke i gang endnu. Ej, det skal være lidt så lang tid, ja. Ellers skulle man nok have ventet med at sætte den på, til der sådan var høje flammer. Åh. Oh. Så! Det, så. Jane, nu får du hele muligheden. Du er god. Nå, nu kan... Nej, der har vi fontænen! Ej, Jørgen. Det er simpelthen til inspiration, det her fremover nu.